Her står vi ude foran Odeon, hvor vi skal ind og se årets udstilling om Fyns Forum, som kører lige nu i Odeon. Den kører ind til den 15. august, og den er lavet i samarbejde med Historisk Hus og Odense Stads Arkiv. God fornøjelse. Her sidder jeg med Johnny, som er stadsdirektør her i Odense. Hvad er byens forum, Johnny? Fyns Forum, det var stedet, hvor man mødtes tidligere. Det, som Odeon er i dag, det var Fyns Forum i rigtig mange år. Bygningen bliver opført i midten af 30'erne. På det tidspunkt, der vil man gerne være en moderne storby, ligesom man ville dengang Odeon blev opført. Og det med en moderne storby, det kræver, at man har nogle faciliteter til, at man kan holde udstillinger, at man kan holde koncerter. Og derfor så bliver man enige om, at der trænger til at blive bygget noget nede i det her kvarter, nede omkring H.C. Andersens hus. Noget, der kan skabe noget liv, skabe noget, generere noget omsætning hernede for de handlende. Så derfor så finder man ud af, at man skal bygge sådan en stor udstilling. Og inspirationen, den får man fra København. Fra København, hvor man har opført et tilsvarende forum, ikke et tilsvarende, men et andet forum. Og der synes man så, at det er en rigtig god idé. Sådan noget skal vi også have i Odense. Og så udskriver man en arkitektkonkurrence, og så finder man ud af, at man skal have en bygning, der har sådan en rund kuppel, hvor alle aktiviteterne skal være, og sådan en hal, hvor man kan have nogle udstillinger og lignende. Og det opfører man så i 36, hvor den står færdig, og med det samme, så bliver det et tilløbsstykke for odenseanerne. Det bliver et sted, hvor man tager hen, når man gerne vil i byen og høre en god koncert, eller man bare skal ned på de mange små beværtninger, der også lå der. Og ned i hallen, der bliver der så vist udstillinger, der bliver spillet håndbold, der bliver spillet indendørs fodbold, og der kommer en masse aktiviteter. Og sådan er den sådan et samlingspunkt for odenseanerne i rigtig mange år. Det, der er problemet, eller et af problemerne med, det er selvfølgelig, at tiden løber fra den. Det bliver lidt umoderne, når vi kommer op i 70'erne. Og så er der et andet problem, det er lyden, akustikken. I salen, den er ret dårlig, så man ikke kan have den her gode vellyd, man gerne vil have, når man henter store navne hertil. For det lykkes faktisk at få rigtig, rigtig mange store kunstnere til at komme op. Hvordan kan vi se, vi har Led Zeppelin her faktisk? Ja, Led Zeppelin spiller det her, Gasoline spiller her, The Who spiller her, og ikke mindst Rolling Stones. Deres første koncert i Danmark, det er faktisk i Fyns Forum, som var lige ved at gå galt, for da de kommer herover, så opdager dem, altså så skal de selvfølgelig øve sig, inden de skal på scenen. Og mens de står og varmer op der, så tager Mick Jagger på mikrofonen, og så viser sig, der overgang i den. Så han springer bagover og får stød og ryger over og rammer Bill Wyman, der bliver slået bevidstløs. Okay. Så mens han altså har fået stød, så slår han den anden bevidstløs, og så er man i tvivl om, hvad nu ringer vi efter en ambulance, og så siger Mick Jagger, nej, vi er klar i aften. Og så spiller de to gange koncerter og selv samme aften, hvor han var blevet slået bevidstløs til glæde for 4.000 mennesker hver gang. Ja. Hvordan har I fundet ud af, hvorfor har I lavet den her udstilling herovre, for eksempel i samarbejde med Odeon? Jamen, det var sådan set noget, vi fandt ud af i fællesskab. Odeon, de vil gerne have nogle aktiviteter hernede i foyeren om sommeren, hvor de gerne vil lokke nogle folk ind, selvfølgelig. Og vi synes, at når Odeon ligesom var aftageren til Fyns Forum, så var det passende, at det kunne handle om Fyns Forum. Faktisk kom Odeon også og sagde til os efterfølgende, at der var rigtig mange, der kom og spurgte dem om det gamle Odeon, fordi I kan godt huske det. Odeon lå faktisk kun lige et stenkast herfra, så det er meget naturligt, at man forbinder de to ting nært med hinanden. Så det var sådan set grunden til, at Odeon henvendte sig, og vi sagde, at det skal handle om Fyns Forum. Og vi ved, at rigtig mange odenseanere har været i Fyns Forum og har gode minder herfra. Hver gang vi laver et opslag på Facebook, der handler om Fyns Forum, så er der altid nogen, der går ind og reagerer. Og det er fordi, de måske har været til koncert med ham, der hed Tommy Steele, som var stor i sidste 50'erne, stort navn, som var den første sådan popidol fra England i større stil. Da han optrådte her, jamen, så alle de unge piger, deres hjerter, de banker ekstra hurtigt, og de synes så, at de gerne vil ind og kommentere det på Facebook. Ja, jeg var også til Tommy Steele-koncerter. Ja, jeg var oppe og rørte hans hånd, og derfor så gik jeg med handske næste uge og sov med den under min arm, når jeg skulle sove. Sådan er der masser af små fortællinger, der handler om Fyns Forum, og handler om de aktiviteter, der var inde i Fyns Forum. Så fynboerne har hjulpet med at finde ting til
udstillingen? Ja, altså vi skrev til dem på forskellige vis og bad dem og efterlyste effekter om det. Og så man går rundt og kigger i monstrene her, så kan man jo se, at der er rigtig mange, der har billetter. Der er mange, der har sådan nogle autografbøger lignende, som vi har fået lov til at låne. Der er sågar en, der havde en kasket for en kontrollør, så vi har på den måde fået forskellige ting ind. Vi har lånt billeder, og så har vi fået ikke mindst masser af de her røverhistorier ind. Og det er desværre ikke alt sammen, vi kan få plads til her på udstillingen. Så vi prøver at komme ud med dem på forskellige vis. Vi skriver lidt i Fyns Stiftstidende om dem, og sådan, så vi prøver hele sommeren igennem at holde gryden i kog og fortælle om de her mange gode historier, der knytter sig til Fyns Forum. Kunne man forestille sig, at man lavede nogle rundvisninger, hvor der var en, der fortalte, ligesom man gjorde på museumer? Ja, det kunne man sagtens. Altså faktisk så har vi planlagt, vi har allerede holdt to rundvisninger, og vi har planlagt to mere. Jeg tror, det er den 2. og den 8. august, hvor vi dels tager rundt og kigger på H.C. Andersen Kvarteret, fortæller om kvarterets udvikling, og ikke mindst den rolle, Forum fik for kvarteret. Og så bagefter så går vi ind, og så går vi lige lidt rundt med folk herinde, og så kommer med nogle af de der sjove historier, som vi nu har, der knytter sig til stedet, og så kan folk så ellers gå på opdagelse i udstillingen selv. Så jo, det gør vi faktisk. Har du selv nogle minder fra Fyns Forum? Nu var du jo ikke, jeg går ud fra, at du ikke var født dengang. Jeg var faktisk født, da Fyns Forum blev nedlagt. Jeg var ikke så gammel, men jeg har faktisk et svagt minde om, at et af mine store idoler, som helt ung dreng, jeg har været den 11 år, det var Susie Quackwo, som var alle drengens helt. En lille pige, der spillede rock. Og hende ville jeg frygtelig gerne have været inde og se, men mine forældre syntes altså, at jeg var for ung, så jeg fik ikke lov til at komme ind og se Susie Quackwo. Vi håber, at hvis hun stadigvæk lever, at det kan lykkes en gang. Det ved man aldrig, og måske så lyder det af helvede til i dag, det ved jeg ikke, men jeg tror faktisk, hun lever og har det godt. Tusind tak, fordi du var med. Velbekomme, det var en fornøjelse.